Hej og velkommen tilbage til Minecraft episode 2. Og jeg tænker lidt i den her episode, at vi ligesom lige skal komme på plads her i junglen. Sådan lige få et hus og lige få lavet nogle materialer og sådan noget. Så vi skal have lavet noget træ til vores hus, så vi kan komme over og lave vores hus. Ja, det skal vi egentlig. Og så glemte jeg altså undskylde lige for mit tastatur larmer ret meget, når jeg trykker og sådan noget, men det må jeg sgu undskylde for. Jeg vidste ikke, at man ligesom kunne høre meget af det også. Men det kan man altså i videoerne, så det må jeg så undskylde lidt. Og så glemte jeg også lige en ting at sige i den her survival, at det er simpelthen, at nej, nu kan jeg ikke huske det, mand. Okay, man. Jeg tror lige, vi laver noget. Noget træ. Så nu går vi over og laver vores hus. Problemet er bare, jeg ved ikke, hvor vi skal lave vores hus henne. Skal vi egentlig ikke bare lave det her? Og så vil jeg også gerne have lavet et udkigstårn. Men det bliver ikke lige den her video, jeg får lavet det udkigstårn, for det skal være sådan ok stort. Så det bliver i hvert fald ikke lige den her video. Men ja, det her det er i hvert fald episode 2. Hvorfor gør jeg hele tiden det der? Og der kommer ikke til at ske så meget i den. Enten jeg bare skal bygge og sådan noget. Går vi lige 2 op her. Ja, det skal være et stort hus. Det her hus, vi skal lave. Så vi laver det faktisk bare herfra. Og så slår jeg bare de der stykker på et andet tidspunkt. Og lige lidt ekstra. Lidt ekstra. Og jeg gider simpelthen ikke klippe mine videoer, fordi det gider jeg bare ikke. Jeg synes, I skal se sådan bare ud i et. Bare det hele. Synes jeg simpelthen, I skal se. Så det får I også. Og så skal vi også lige have skaffet nogle heste, for det vil jeg gerne have. Så jeg skal i en anden episode, ikke, det bliver nok ikke lige den her, der skal jeg nok have lavet en jagt efter nogle heste simpelthen. Fordi det skal jeg simpelthen have. Så skal vi også lave det meget højere her jo, fordi og i overhovedet noget træ. Hvad? Hvorfor gider den ikke?
for lidt mere træ. Vi har lige brug for lidt mere. Jeg er sulten. Jeg tror lige, jeg går jagt efter noget mad, så laver lige svær. Væk. Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Ja, I må lige undskylde, at jeg klippede der. Men jeg sagde jo, at jeg ikke ville klippe, men det var fordi, jeg lige skulle spise. Så men jeg har fået lavet 2 sværd. Derfor skal vi simpelthen ud og finde noget mad, og jeg kan ikke løbe lige nu, fordi jeg er sulten jo. Så der er noget derovre, så vi kan klippe en kylling ud af det. Vi fik en kylling. Så spiser vi lidt en. Ej, men vi er stadigvæk skide sultne. Skal der lige gå alt for langt væk derfra, hvor jeg bor. Lidt mere kylling. Yes. Der er en gris, der er ikke. Nå, jeg tror, det var en gris. Og jeg har flere dyr. Og jeg skal ikke bruge for mere mad. Ikke lige nu. Hallo. Jamen, det var så anden episode, og ja, så vi ses bare YouTube. Hej hej.